Uden lige at foregribe begivenhedens gang, så du sagde, at det var dårlig forberedelse. Men hvis jeg konkluderer lige med, når vi kigger på tallene, at du har nået max, så er det så ligegyldigt, hvad forberedelse du har. Så handler det mere om, hvordan musklerne de omsætter den energi, eller det ilt, til bevægelse. Og det kan have betydning for, hvor længe om du kunne have taget det næste interval med. Ja. Men i den her test var målet bare at teste din ildoptagelse, din kondition, så er det egentlig ligegyldigt. Ja. Men har du nogle skudder og løbe 10 km eller et eller andet konkurrence, så er det selvfølgelig altafgørende. Så det første hernede, den første kolonne, giver selv lidt tiden, og de er så i 15 sekunders intervaller her. Og så er der egentlig pulser. Vi sætter normalt ikke pulsbælte på, fordi den falder ud en gang imellem. Ja. Vi kunne godt have sat puls på dig, men det er mindre vigtigt for, eller det betyder ikke noget for analysen, det er bare en ekstra kontrol af, om du når max. Så har vi dine lungeventilationer, som er hvor meget luft du udånder per minut. Og der kan man se i de første 15 sekunder, hvor du jo ikke er i hvile, altså men du har stadigvæk varmet op, så der er rimelig godt gang i, der er der 66 liter per minut. Og hernede omkring, hvor du er højest, der er du oppe på 158 liter. Så der er jo kæmpe spænd i kroppens, hvordan det kan tilpasse det arbejde, den skal lave. Og så er der din åndedrætsfrekvens, altså hvor mange gange du trækker vejret, der ser man også, at det stiger. Og hvis man gik ind og lavede et Excel-ark, så vil man også se, at den stiger væsentligt mere hernede mod slut. Fordi der kan ikke komme mere luft ned i lungerne. Så må man trække vejret oftere, og det er så også, det kender jeg som hyperventilere. Det gør man ofte også, når man nærmer sig det der var det værste. Max. Ja, det kan være lidt svært at nå og synes, man trækker vejret hurtigt nok i det der, fordi der skal arbejdes lidt. Og så kommer den spændende kolonne, den her. Det er din iltoptagelse. Og det er jo egentlig bare et udtryk for, vi ved, hvor meget ilt der er i luften. Hvor meget er det så i det, du ånder ud. Og det, alt det, der er forsvundet, det antager så, det er din krop, der har brugt det. Og der har du dit max. Nu kan I se. Der må det være. Det tal der. 52, 34, altså 5 liter og 234 milliliter. Og det der så er måske endnu mere interessant, det er dit kondital. Og det stiller man i forhold til din vægt. Nu skal vi lige finde det. Så hvad står der? 52, 34. Og så deler jeg med 5 på kilo. Nej, undskyld. Det var 182 en halv. Så får vi kondital på 63,4. Ja, det er ikke bare meget godt, det er rigtig højt. Men det kunne jeg høre på nogle af jer, der har snakket med Andreas. Det kommer ikke nogen over. Men det er meget højt. Jeg kan ikke huske lige, hvad grænsen er. Jeg arbejder normalt med studerende. Der er ikke nogen af dem, der er 35. Men normalt så er alle over 50 for de studerende. Altså dem, der går op til 29 år. Det er godt. Det kan godt være, at den stiger en lille smule, når man kommer lidt højere op. Jeg mener, at det der, hvor man har den bedste kondition egentlig, det er... Nej, den bedste udholdenhed, det er, når man bruger 30. Så det må formentlig være endnu lavere maksgrænsen, 48, det gør bare dit endnu flottere. Hvis I vil have de eksakte tal, så kan I gå ind på Motion Online, han lægger. Men jeg er lige ved at tro, der ligger også et for eliteidrætsudøvere, og jeg er lige ved at tro, du kan kravle op over den, der ikke længere hedder lav eliteidrætsudøvere. I hvert fald forbi den, der hedder meget lav. Så det er flot. Det der så er min næste opgave, det er at vurdere, om du har givet dig max, om det var en max-test. Og der har jeg nogle forskellige redskaber. Den vigtigste, det er, at du når det, man kalder plateau i iltoptagelsen. Det vil sige, den stiger, og så når den egentlig et max, og så kan den godt falde lidt faktisk. Ja. Og det er jo egentlig udtryk for, at din krop kan ikke mere. Hvis den skal mere, så er det anaerobe processer, altså processer uden ilt. Og der har du meget flot plateau, fordi du ligger faktisk allerede heroppe. Er du på 52-28, altså meget, meget tæt på den værdi her. Og vi siger, at plateau det er max 150 i forskel. Og det vil sige, med lidt hurtig hovedregning, så ligger alle de her 5 her, de ligger inden for det, vi vil kalde, den der ligner at give med. Den der. De 4 der, inden for plateau. Og normalt så der skal bare være 2 målinger, så er plateau. Det var en meget flot plateau. Så allerede det her, det indikerer egentlig helt sikkert, at du har lavet max-test. Det næste, så vi kigger på, det er AR-værdien herovre. Og det er forhold mellem, hvor meget CO2 din krop den har udskilt, og hvor meget ilt den har optaget. Og den skal helst over 1,15.
Og der ligger du altså også på flere målinger over 1,15. Den sidste skal vi ikke lægge så vildt meget i, fordi der er, det der testen er stoppet, og selvom jeg sagde, at den er vigtig lige at få med, så er den jo kun vigtig i den forstand, at alle de andre målinger ikke viser noget. Men i hvert fald har du 4 målinger her, der ligger over 1,15. Så det angiver også, at der er en max, at du har nået max. Og den sidste, det er så borghårde. Der skal du helst op på 19-20 stykker. Ja, og, det er også, når man ikke lige... 10 sekunder før testen slut, der nåede du på 17. Det kan godt være, det er nok ikke rigtigt. Den her skyder sig sidste stykke op. Normalt så siger vi, at hvis man har det her plateau, så skal der kun være en enkelt eller 2 af de andre parametre, der gør sig gældende. Og i og med, at du har den her, og så den anden objektiv herovre, så er jeg lidt ligeglad med, hvad borttesten måler herovre. Jeg tror også, altså, da jeg pegede der havde jeg det egentlig meget godt, men så gik det meget hurtigt nedad. Altså, det var, ja. Måske lige der havde jeg okay tænkt, at nu kører jeg... Men det er ikke unormalt, at man ligger som du gør, og synes, det går sgu i meget godt det her, og så lige pludselig finder man ud af, hold kæft, nu er det godt nok blevet hårdt. Nok lige da jeg bare der er ikke meget tilbage. Der er ikke den store tvivl i mit sind om, at det her det er max, når du ligger så stabilt deroppe. Ellers ville det være fortsat næste. Og så bare lige for nørderne til sidst, hvis I vil kigge på det, så er der her fraktionen, altså hvor stor en procentdel af den luft udånder, som er CO2, og hvor meget der er ilt. Og CO2 i luften er næsten 0%, 0,03%. Og ilten i luften er omkring 21,93%. Så man kan se hernede af, at du har cirka brugt 4 procentpoint af ilten, og det er meget normalt, at den ligger der. Der er nogen, der bruger lidt mere, og nogen, der bruger lidt mindre. Det er selvfølgelig en fordel at bruge så meget som muligt, men hvis ens hjerte så ikke kan pumpe tilsvarende meget rundt, så kan de udligne lidt hinanden. Så flot test, Rune. Du får den her med som souvenir. Cool. Du må præcis også